Ja, så er der en biodome på dansk jord, som er bygget nøjagtigt efter manualens principper og mål. 6 meter og 10 bred, i diameter 20 fod, og det er et pionerprojekt, når beklædningsmaterialet kommer på. Et materiale, der gør det muligt at holde varmen og få meget lystransparens og lysspredning på en sådan måde, at man kan dyrke og høre noget godt efter grøntsager hele året rundt, uden brug af elektricitet, også i minusgrader. Det er jo så under forudsætning af, at solen den skinner, og vi har som bekendt meget lidt lys i vintermånederne i Danmark, fordi vi ligger på breddegrader med Alaska. Ikke desto mindre så er det et fantastisk løfte og en glæde. Det er proof in the pudding concept, fordi det er gjort i USA mange gange. Samme konstruktion, samme materiale. Og det skal komme mange mennesker til gode, håber jeg, og mange andre. Fordi hvis man kan være et suverænt individ i betydningen frihed på det mest basale plan i behovspyramiden, og uafhængig af andres nåde og godkendelse eller fornægtelse eller whatever. Jeg tænker på fødevaremonopoler og specielt på stigende priser, så er det en velsignelse uden lige at kunne plukke tomater i januar måned i ens egen baghave. Rene biodynamiske frø og beskyttet fra alt muligt, der falder ned fra himlen for tiden. Jeg så BT den anden dag, at der er næsten ingen steder på jorden nu, der ikke har de her polyfluorid, de såkaldte evige stoffer, som bliver i kroppen. Og de sagde også, at regnvandet var så forfærdeligt forurenet med de her stoffer, at det var uegnet til at drikke. Men det her, det er altså en fantastisk konstruktion bestående af 5 kanter og 6 kanter, som er bygget på en længere periode, men effektivt, der kan 2-3 mennesker bygge det på et par dage. Og den kan nærmest modstå tornadoer, når at den er færdig. Der skal komme et fundament i også. Men ja, det lover godt for fremtiden, hvis det her det kan spredes.